Der. Goddag folkens. Velkommen. Vi optager lige lidt mere Battlefield Play for Free. Jeg sidder selvfølgelig og spiller med Rasmus. Og hvis der også lidt Michael. Numsepik. Michaels mand hedder Numse John. Min han hedder Kilju12. Og Rasmus er spiller med, ja, Rasmus Skitter. Siger jo sådan set sig selv. Jeg spiller med et våben, der kaldes Veteran til USA's 12. Det er en autoshotgun. Rasmus spiller med spillets hurtigste maskingevær, FAMAS. Michael spiller med sådan et nyt våben for rang 6. Mig og Rasmus 4 rang 21 våben. Ja, du har rang 10. Hvad fanden hjælper det? Mine. Jeg spørger bare lige, går det godt for jer? Fordi altså, det går ikke specielt godt for mig. Jeg får kun kill sidst, og det må det. Ej, men jeg har kun fået 2 kills. Jeg er lige død en gang af en kniv. Og folkens. Fik min første kill. Den der video, der hedder test der. Den eneste grund til, at den kom, det er på grund af, at jeg lige har fået lov til at låne en ny kamera. Ja, for helvede. Kill igen. Så det. Undskyld, jeg siger kill hele tiden, men det er bare fordi, jeg er glad. Rasmus, han er altid glad. Bortset for når han er sur. Når jeg får min chokolade, så er jeg glad. Nå, se. Nej, hvad er nu? Fandme. Sådan noget. Jeg skyder ham. Og så skyder han mig fuldstændig. Helt i stykker. Nej, Helt stykker. men folkens, Ja, nu er det min tur til at skyde dig fuldstændig. Jonas, jeg er lige blevet kaldt for en famous noob. det kan godt passe. Nu er det meget, så skal vi tage det. Hvor er du? Ja, jeg går her. Der er kill 12. Det er gået så hjem. 93. Ja. Får en gang kill. Du Nej, det gjorde det ikke, fordi jeg døde. Fuck den. M249, så er vi rank 8. Men folkens er, når vi optager, altså ser folkens, der er forskellen ikke ret meget, men når vi optager, Bare vent lige, Jonas. ja, jeg siger hvad jeg vil, det kan vi godt blive nu. Når vi optager, så optager vi maksimum 1 runde gangen, altså maksimum så cirka allerhøjst 14 minutter. Så altså, hvis videoen måtte stoppe, måske, ja, næsten i slutningen af runden, så er det selvfølgelig, hvis den var over 14 minutter, så kan en eller anden specifisk grund ikke lægges ind på YouTube. Ja. Jeg har spurgt om tilladelse til at lægge videoer ud på en time, og der er der ikke kommet noget tilbage nu. Så det bliver nok ikke lige i dag, at ja, vi får en lang video. Ja. Altså bare noget, altså meningen var sådan set i den her video, vi skulle snakke lidt om spillet. Ja. Ja. Jamen altså, som I kan se, så er det et skydespil. Det er gratis, du skal bare downloade det på nettet. Ja, det kan Jonas vise jer. Ja, det kan. Nej, det kan jeg så ikke. Det er fuldstændig virusfrit, og ja. Det handler om at komme i level. Skyde homos. Og skal komme i level 30. Som er maksimum, eller nogle gange så sker det, når du er rang 30, så kommer du bagefter i rang minus 1. Shit. Det er altså bare lige lidt røv. Ja. Jonas, jeg kom lige rundt om hjørnet, så har jeg FG fra mig. Dunk. Nå. Og så videre lige bag. Ja, og så når du spiller i en bane, så hvis at du er på vinderholdet og vinder, og du har været i en bane hele runden, så får du 130 C, som er penge i det her spil. Altså, du kan også købe for rigtig penge. Undskyld, jeg afbryder Rasmus. Men for rigtig penge kan du købe noget, der kaldes F. Det er der rigtig mange, der gør. På grund af det der såkaldte våben, der hedder FAMAS og L8 5A2. Det er nogle våben, folk de betaler F for. Og der kom du så, Jonas. Ja, her kom jeg. Aha. Der. Ja, bark. Altså, man kan opgradere til forskellige ting. Det kan jeg vise jer her om et par episoder, eller 2, 4, 5 stykker. Det kan du selv være. Michael han siger simpelthen de grimmeste ting og vrøvler op.
Så, nu kom jeg, Jonas. Ja, der kommer Rasmus. Sådan der ser Rasmus ud. En rigtig grim abe. Rigtig fræk. Ligner mig på en prik næsten. Bare at jeg lige kan vise, at jeg ser sådan her ud. Går rundt med store solbriller. Rigtig lækker. Jeg har samme maske ligesom Rasmus, så vi kan ligne hinanden på en prik, bortset fra våben. Eller Rasmus, du kan jo også købe veteran. Jonas, jeg kan jo også, undskyld, jeg afbryder, Jonas. Men jeg kan jo bare gå ud og købe det våben, som du også har, jo. Ja, og så kan vi ligne hinanden på en brik. Altså, det der er godt ved det her spil, det er, at du skal komme i forskellige levels, som kaldes rank. For at kunne få nogle bedre våben op. Jonas. Hvad? Jonas, kender du udtrykket af, at mit hoved blev skudt af? Men det skete virkelig lige ved mig der. Jeg bruger primært G. Ja, så er det dig, der hele tiden... Der kom Jonas. Og Michael, han kan jo godt lide at bruge bazooka, så hvis I møder Numse John inde i en bane, så pas på. Gå i dækning, han skyder ned. Og jeg er med. Altså, den eneste grund til, at han hedder Numse John, det er på grund af, at han ligner en røv. Nej, Jonas, det er fordi, han så godt kan lide numser. Det er derfor, der er Numse John. Ja. Nej, det er fordi, jeg havde det. Rigtig fræk bitte abe. Ja, så fik jeg så lidt på det hoved, der igen en Checker 12. Det er en semi-auto shotgun. Nej, jeg havde det. Den jeg går med nu, det er total auto. Shotgun. Ja, jeg ved ikke, hvad vejen kan være. Jo, jeg ved det godt, men gider ikke sige det, Michael. Michael, du har en 10, eller? B3A4, som er Assault startervåben. Også kaldet Arsul. Ja, som så var i level 22. Derhjemme nederen. Men så han har købt et nyt scope til den, så ja. Nu dør jeg. Wow. Ja, det der You Just Have an Accident, der kommer frem der midt på skærmen. Og der kom min hånd midt i det hele, men hvad så? Det der springer frem midt på skærmen, det vil sige, at du kommer til at dræbe dig selv. Nu kommer jeg til at dræbe mig selv ved at kaste en granat ind i en mur, der så lander oven på mig igen. Jonas, du kaster en selvmordsgranat. Ja, selvmordsbombe. Også, du kan også opgradere til noget, jeg har, der hedder Deadman's Trigger. Det er en bombe, der falder ned i det samme, du spawner igen. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad spawning det så kaldes, altså du er død, og du så kommer frem i banen igen. Hvis I ikke ved, hvad spawning er, altså ikke for noget, men... Et bob. Hvis I ikke ved, hvad spawning er, så ved I ingenting om computerspil. Siger det bare. Så slutter runden. Det vil så sige, at nu viser jeg lige, hvad vores score var. Min den her er 7. plads på vores hold. Det der, og Rasmus han lagde på 4. pladsen på deres hold. Der omkring. Og Michael han lagde på 10. pladsen. Han er bare helt dårlig der. Men vi smutter nu. Vi ses senere, folkens. Vi har spillet i banen, der så kaldes Sharky Arthur i dag. Og serveren Angels Nest, den er god. Men vi ses senere, folkens. Hvem siger hej? Det vil jeg. Hej. Hej, fuck ja.